Sammenboende SU. Det vil sige, at hvis man har et barn med en mand eller en kone, og man begge to er SU-modtagere, eller den ene får uddannelseshjælp og den anden får SU, så har man mulighed for at få et ekstra tillæg. Man starter med at gå ind i su.dk, gå i Min SU, hvor man bruger sin NemID. Så kommer man ind på denne her side, så går man op og siger søg om SU, og så går man ned i det, der hedder forsørgertillæg. Så står der her, at du forsørger og bor sammen med en, der får SU eller uddannelseshjælp. Her går man så ind og siger, at man bor med en anden SU-modtager, og man ønsker at få sammenboende SU fra december måned. Hvis man så er en mand, så skriver man sin kones CPR-nummer ind her. Hvis man er en dame, så skriver man sin mands CPR-nummer ind her. Så går man ned i bunden og siger, at man accepterer, at de bruger ens personlige oplysninger. Så de går ind og tjekker, at det er rigtigt, at man bor sammen med en anden, der også modtager SU eller får uddannelseshjælp, og man har et barn sammen. Og så går man herned og klikker på søg forsørgertillæg. Så får man en kvittering, og så skulle det være i orden. Rigtig god fornøjelse.